eksempel noget af det, vi laver nede på den anden scene. Copenhagen Bubble Show. Eksplosioner! Ja, skal vi ikke prøve at lave nogle eksplosioner her? We're showing how different forms of bubbles can be made here. Jeg tror ikke, det bliver lige så vildt som nede på den store scene, hvor de laver fyrværkeri. Vi kan jo prøve at gøre det. Fordi jeg har taget sådan noget med, som er i den derovre. Og det er noget luft, der har været brændt. Der er også nogen, der kalder det for hydrogen. Det er sådan lidt eftervældigt mørkt. Men det smarte ved hydrogen, det er, at det kan flyve. Det er nemlig lettere og almindelig luft. Det vejer ikke lige så meget. Og så kan det brænde. Og på et tidspunkt nogle tyskere synes, The guys saying is that they're gonna try to put some fire in the bubbles, try to make it burst and create a big bubble. Guys, what you're watching is the world famous Copenhagen bubble show in Denmark. Over i USA, der var der en lille gnist, så sagde det BAM! Så var der ikke særlig meget luftskib længere. Prøv at se, om vi kan lave et mini-figur. Så er det en tøsekranspind. Så kan vi nemlig tage ild på afstand. Du er lidt for hurtigt til mig. Så er det lidt godt. Men nu har vi lidt et problem. Der er jo mere tilbage der nu. Og jeg ved ikke med jer. Jeg har altid fået at vide, at jeg ikke må brænde eksperimentarer med. Jeg er nødt til at sørge for, at der ikke er noget brandfarligt tilbage, når vi går herfra. Så jeg har altid lært, at den bedste måde at undgå en lille brand, det er at tænde en anden lille brand. Jeg kan ikke lige huske, hvor det var, jeg lærte det. 3, 2, 1. Jeg koncentrerer mig. Ja, det må man godt bruge. Skal vi prøve igen? 3, 2, 1. Light it up right now. There you go guys, that's a big bubble right there.